verdens dronning Victoria. Ligesom en flamenco-danser hviler lilla skønhed som flamenco-dansen. Smukke pige Victoria, flamenco Victoria, verdens dronning flamenco-danserinde. Smukke pige, du har fortryllet mig siden første gang jeg hørte om dig. I din krone og dine kjole, blå, hvide og grå reflekser lyse dine øjne. Og med din magiske tilstedeværelse i Mexico City, som årets perle blev du kronet for første gang. De kalder din krone Miss Universe Victoria, smukke danske Victoria. Perle skønhed Victoria, flamenco danserinde. Danmark er stolt af dig, engleagtige by Victoria. Dit lys er verdens sjæl, skønhed Victoria. En ny skønhed føles i Mexico City. Smukke pige Victoria, flotte pige Victoria. Dit lys er verdens sjæl, flamenco danserinde Victoria, Victoria. Som slager for denne skønhed kommer en salsa-sang, salt flamenco. Salsa synger, hælene klik, klik, klik. Og dit lys, og dine øjne, og dine trin. Flamenco salsa ryster verden, klik, klik, klik. Jeg komponerede en sang til din skønhed. Jeg gjorde det i flamenco salsa-stil. Først dansede jeg alene, så dansede mine hunde og katte. De gjorde det også, mine hænder, klap, klap, klap. Mine fødder, klik, klik, klik. Verdens smukkeste sang, genet i mit hjem fra Mexico. Klik, klik, klik. Dronning Victoria, Dronning Victoria, Victoria Chatelby, født i Klitsko Victoria. Skønheden, der voksede op i en rolig forstad i København, er du trådt for flamenco danserinde. Flamenco danserinde, klik, klik, klik. Victoria, Victoria, Victoria. Danmark er stolt af dig, Victoria. Dit lys ændrer verdens sjæl. Victoria, en ny skønhed, fødte pige Victoria. Et ny skønhed føles i Mexico City. Victoria, Victoria, jeg er flamenco danser, du er flamenco danserinde. Dit lys ændrer verdens sjæl. Danmark er stolt af dig, danser, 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 flamenco danserinde. Smukke pige Victoria, 2022, Miss Universe, klap, klap, klap. Takker dig, klik, klik, klik.